I The Quest for Eldorado spiller du og dine venner opdagelsesrejsende i jagten på den legendariske gyldne by, Eldorado. Det er et kapløb gennem junglen, floder og ørkener, og I kæmper alle sammen om at komme først. Spillet fungerer som et deckbuilder, så i stedet for at kaste med terninger, så bruger du kort til at bevæge dig frem. Hvert kort repræsenterer folk i din ekspedition, som en kaptajn, der kan hjælpe dig gennem floderne, en spejder, der baner vej gennem junglen, og så den rejsende, som både kan krydse ørkenen og er den person, der hjælper dig med at købe nye kort til din bunke. De nye kort tilføjer unikke handlinger og evner, og forhåbentlig giver det dig den fordel, der gør, at du når først til Eldorado. Men du kan også udforske grotter undervejs. Små skjulte steder på kortet, hvor du finder tilfældige bonusbrikker, som kan give dig gratis handlinger eller særlige evner, når du har mest brug for det. Så du skal hele tiden overveje, hvordan du vil bygge dit dæk, altså dit sæt kort, så du vil være den første, der kommer frem. Det bliver overraskende intens, når alle pludselig er meget tæt på målstregen. Ja, og så det bedste det er, at det tager kun 45 minutter at spille. Reglerne de er sindssygt nemme at lære, og banen kan bygges forskelligt fra gang til gang, så du får et nyt eventyr hver gang du spiller. Så hvis du leder efter et spil, som ikke bare handler om at få flest point, men er en intens race om at komme først, jamen så skal du helt sikkert prøve The Quest for Eldorado. Det er hurtigt, det er taktisk, og det er mega sjovt, og tro mig, du vil ønske en revanche lige med det samme.